Når vi har rejst bær, og vi vil have lodret afskær i stallen, så er HKC og FSK-skin et fantastisk kombination til jer. Måden vi gør det på er følgende. Husk det her. Jeg markerer op. Så med prisbord. Og laver en lodstreg. Normalt så fungerer FSK-skin ved, at jeg kan stille ind, eller indstille gradantal på siden. Men hvis jeg ikke kender hældningen på taget, så kan jeg godt følge imod. Skal jeg. Hvis jeg holder skinnen på, og lægger den efter stregen på den her side, sørg for, at den faste del ligger på oversiden af spærret. Fordi de er flugter gennem alle spærrene, så vil det jo være samme udgangspunkt hver gang. Så gør jeg følgende. Skubber den her, justerer bare delen ned og spænder fast. Så har jeg jo loddesmine på her i forhold til. Så gør jeg følgende. Sætter fast på skinnen. Stiller mig ind her. Holder den til mærket. Og videre. Så kan jeg den.